Skal jeg have overbinding på? Skal det være lidt se? Jeg kan ikke. Nej, det bliver... Åh. Oh. Ja. Nu ja, jeg ved... Åh, undskyld. Ja, ja. Nej, ikke så meget. Amen. Det er forkert nummer. Altså. Jeg hedder Sara Ogidi. Det er mig. Jeg er musiker, komponist og arrangør. Jeg står her og øver med mit ensemble. Ja, okay. Det er lige on. Er det lige? Okay. Ja. Du lyder først og tænker, det lyder mærkeligt. Du svinger. Undrer mig, tror jeg ikke har skrevet svinger, men det skulle være det. Dagens anledning er, at vi skal spille en række koncerter på den landsdækkende Winter Jazz Festival, efterfulgt af en turné i udlandet. Og det er bare, der tænker også nogle gange, vi er lidt for høflige, og så lige lytter på den anden, og så trækker det sig lidt ned. Der tror jeg bare, man især der i introen, man skal bare spille sin frase ud, som om det er soloen. Og så bare spille sådan oven i hinanden. Vi har super travlt. Jeg har skrevet en masse nyt materiale, som skal indøves i dag. Vi har ganske vist allerede haft en blæser-strygerprøve i sidste uge. Nu har vi så 3 timer denne fredag eftermiddag til at gennemgå 1,5 times koncertprogram. Så det bliver noget med at prioritere de steder, hvor arrangementerne er ekstra finurlige. Lad os bare prøve, det er fedt for alle, for det er jo helt klart en af de mest udfordrende værker, fordi det er højt opbygget og i 5 og skæve form og alt muligt spændende ting, der sker. Så lad os bare lige gøre det igen. Men det var allerede meget federe med fremdrift i vores individuelle fraser her. Mm. Det er rigtig godt. Det prøver vi lige igen. For mig er musikken bare en, ja, om ikke den største del af livet, eller fylder rigtig meget i mit hjerte og mit hoved. Og da jeg begyndte at spille, så kunne jeg bare med det samme mærke, at det var det, jeg gerne ville. Og med det samme vidste jeg bare, at jeg kunne bare mærke, sådan, at jeg faldt til ro indeni, og jeg fik en mulighed for at udtrykke nogle ting, og jeg bearbejde nogle ting, og det føles bare rigtigt, og jeg elsker at spille, og jeg elsker at skrive musik, og jeg er meget taknemmelig for, at jeg har fået den mulighed. Ja, også selve skriveprocessen og det der, den måde at fordybe sig i øve nogle ting, og sådan, så det nærmest bliver lidt meditativt.